Når det lille barn tager sine første skridt, bliver balanceevnen for første gang udfordret. Evnen til at balancere er en af menneskets helt grundlæggende kompetencer, og den er vigtig hele livet igennem. Et barn i balance er et glad barn med masser af selvværd. Alle børn træner balancen helt uden at tænke over det. Det skal være lidt farligt, ellers er det hverken spændende eller udfordrende. Man skal falde for at lære at kunne rejse sig igen. Overvindelse skaber succes både for voksne og for børn, og det er alle de små sejre, man lærer af. Stylterne her er en af de sjoveste måder at træne balancen på. Og der sker virkelig noget med en, når man pludselig vokser mange centimeter. Stylterne er med til at udvikle barnets motoriske evner, og balancen følger lynhurtigt med. Selvfølgelig skal man lære at holde balancen. Man skal lære at styre stylterne. Med en voksen i hånden læres det hurtigt. Det kræver mod at give slip. Resultatet er en vidunderlig begejstring. Se, jeg kan. Og man skal bestemt også lære at falde. Det er sjovt at gå på stylter. Og når først man har lært det, giver det en masse nye, langbenede legemuligheder. Og følelsen af at mestre det, er det hele værd. Giv dit barn mulighed for at møde dig i øjenhøjde.